I dag vil jeg vise jer, hvordan man tilmelder sig og fremmelder sig vores forskellige holdtilbud. Det første du skal gøre, er selvfølgelig at gå ind på vores hjemmeside. Herefter kan du trykke på Se alle vores holdtilbud. Når du er herinde, har du oversigten over alle vores holdtilbud. Hvis du trykker på eksempelvis cirkeltræning, kommer du ind, hvor du kan se en kort beskrivelse, samt hvilke dage og tidspunkter, der er cirkeltræning. Herinde kan du trykke tilmeld for at tilmelde dig. Det samme med ventelisten. Når du trykker tilmeld, så kommer der bekræftelse op, hvor du bare trykker accepter. Samme princip gælder for, når der er venteliste på. Her kan du gå tilbage til holdoversigten, hvis du gerne vil tilmelde dig flere hold. For at få et overblik over, hvilke hold du er tilmeldt, kan du trykke på din profil heroppe i højre hjørne. Herinde kan du se de forskellige hold, du er tilmeldt. Her kan du afmelde de hold, hvis du ikke kan møde op. Du gør det på samme måde, som da du tilmeldte dig holdet. Du kan også se, hvor det bliver afholdt, eksempelvis første sal. Derudover er det også vigtigt at pointere, at du skal være et betalende medlem for at kunne gøre brug af disse hold. Tak fordi I så med.